Duejagt. Den ultimative udfordring for haglbøssejægeren. Skotsport arrangerer traditionel duejagt i både Skotland og England. Jagten foregår ofte som anstandsjagt for udlagte lokkefugle på marker med stup, raps og frøafgrøder. Der arrangeres duejagt i både de tidlige forårsmåneder og den lune sensommer. Må ikke næsten alle haglbøssejægere kan ikke genkende til, at netop duejagten er meget uforudsigelig. Det er ægte jagt på vilde fugle. Vejrlig, temperatur og fuglenes træklyst, samt ikke mindst jægerens erfaring med duejagt og skydefærdighed, er væsentlige faktorer for jagtens udbytte. Derfor ligger en væsentlig del af spændingsmomentet også i, om man rammer en af de dage, hvor alting går op i en højere enhed. Få jægere har oplevet en red letter dag, altså at have skudt 100 duer på en dag. Men chancen er altid til stede. Og hvem ved, måske bliver du den næste.